Du er klar til at gøre det? Gør hvad? Til 50.000? Jeg er klar til at leve op til konventionerne, ja. Alright. Det vil sige, så længe der er en syrer, der kommer her til landet og siger, ifølge konventionerne gældende dansk og international lov, så har jeg krav på at blive flygtning her i landet, så skal vi tage imod vedkommende. Ja, det synes jeg absolut, vi skal. Hvordan hænger det sammen med, at du for 5 minutter siden sagde, at Sverige har nået smertegrænsen? Det er klart, at der er selvfølgelig en organisatorisk problem, hvis man tager 160.000 ind. Nu 160.000, men så sætter du med Uffe Elbæk, så sætter du tal på, fordi det er det, vi har diskuteret, og det er det spørgsmål, vi har stillet alle politikere. Ja, det ved jeg godt, men jeg synes bare, det forvrider fuldstændig diskussionen, hvis man skal prøve at sætte tal på. Fordi hvad gør man ved for eksempel 50.000 og så en mere? Præcis. Og hvad gør man med den ene, der så står derude? Og det er derfor, at det er så ufatteligt bøvlet at sætte tal på. Og der er 2 spørgsmål her. Det første spørgsmål er, skal man operere med en grænse, og hvordan skal den i givet fald operationaliseres? Nu hører du Henrik Sass sige, han siger, det er snarere 1.000 end 10.000 flere. Det er det første spørgsmål. Ja. Det andet er, hvor skal den grænse være? Siger du, vi har en bæreevne, vi skal indrette den danske politik sådan, at vi kan bremse tilstrømningen på et vist niveau? Skal vi det? Jamen, jeg synes, vi skal løse det på europæisk plan. Skal vi indrette den danske lovgivning sådan, at vi ikke ender, hvor Sverige står i dag? Nej, fordi vi skal leve op til konventionerne. Så du sagde før, Sverige har nået bæreevnen? Ja, jeg forstår udmærket den situation. De stod helt alene med det. Og, og vi så du siger, ikke vores ansvar. 160.000, der var tallet sidste år. Ja. Der siger du, det er over bæreevnen. Nej, jeg kan godt forstå, at de reagerer i Sverige. Det niveau vil du ikke acceptere i Danmark? Nej, altså det vil jeg synes, det var et meget kæmpe stor praktisk og politisk udfordring. Men det svarer jo Uffe Elbæk til de 50.000, fordi Danmark er et mindre land. Hvis vi havde fulgt en politik som den, man har i Sverige, så kunne vi med nogen logik forvente at have et asylansøgerantal på omkring måske 50-60.000, ikke? Jo, men altså det, jeg synes, der er den største udfordring, både for dig og mig og for alle, der sidder og ser på nu, det er, hvad gør vi i Europa i forhold til, at der er millioner, som er på flugt? Nej, som er på flugt. Der er 3.000 mennesker, der er druknet i Middelhavet bare alene i år. Og vi skal, jeg synes som civilisation, og det samfund, jeg har lyst til at være en del af, det er, at vi skal påtage os den opgave, det er at leve op til konventioner.